Halløj, og velkommen til. I dag der spiller vi simpelthen noget Fortnite, og det er sammen med først sammen med Saki, og så spiller vi sammen med Nufi. Jeg har webcam på lige nu, det har jeg ikke i videoen. Men det er sådan, at jeg har fået lavet sådan en green screen. Man kan se, der er ikke noget baggrund, jeg har sat sådan noget op selv. Og så har jeg fået noget belysning. Det har lige fået en dør nu her, det er derfor, det er ikke i den her video, det er kun i introen. Men jeg tænker, at jeg vil begynde at optage noget mere med facecam, fordi nu har jeg noget bedre belysning. Man kan stadig godt se det nogle gange på mit hoved. Det ved jeg ikke, om jeg kan vise her. For nu er det blot, hvis jeg... Nej. Hvis det bliver nat i Fortnite for eksempel. Hvis det bliver skiftet mellem nat og dag. Så jeg kan godt se det lidt i mit ansigt med, hvordan farven er. Men det burde ikke være så forfærdeligt slemt. Det, I skal vide, det er, at når jeg kigger ind i min webcam, så sidder jeg sådan her. Så kigger jeg ikke på skærmen. Så når I ser mig normalt, så sidder jeg og kigger sådan her. Så jeg sidder ikke og stiger ind i kameraet. Det synes jeg, det er lidt mærkeligt. Det er jeg ikke så glad for. Så det er faktisk fint, den er lige over mig. Og så sidder jeg og kigger, og så ser I mig stadigvæk. Håber det er okay. Og så hvis jeg kigger over til siden sådan her, så er det fordi jeg godt kan lide at sidde og kigge op på min anden skærm. Eller min tredje skærm. Ja, det er mærkeligt. Men jeg begynder at gøre det fremover. Igen, ikke hver gang, men sådan en gang imellem. Når jeg lige har lyst til det, og føler for det, så skal der komme noget mere af det. Yes. Men hvis I gerne vil se mig bruge facecam fremover, som sagt, det er ikke i den her video. Så kodekørende ind i itemshoppen, det står også lige nede under her, kan jeg lige pege. Ja, kodekørende, hvis man kan læse det. Det er ikke sikkert, man kan det. Ellers må jeg rette det også. Det er sådan middel, det er nok lidt middelsidigt. Jeg lavede det her ret hurtigt. Jeg har lavet en template på nettet. Og ændret lidt på det. Og så putter jeg sådan der. Ja. Men i hvert fald, lad os komme til videoen. Har du set dit skjold? Det er blevet forbedret. Vent, 2 sekunder. Jeg kan kraftigt med ikke fokusere på noget som helst, og jeg sveder som en svin. Nej, det er rigtigt. Hvilket skjold? Det der banner-skjold der, der kom en masse nye farver, lad jeg lige mærke til. Wait a minute. Jeg skulle ind og teste, hvad der passede til hende her. Så er der kommet lige så dobbelt så mange farver nu. Nu ser det bare, det irriterer mig lidt nu, at fordi nu er det ikke sådan color i samme rækkefølge. Nå, bare til banneret, mener du? Ja, sådan, nå, det kan du få på skjoldet og den der karpe også. Ja, yeah, true. Ja. Irriterer mig bare lidt. Og den der er sådan den hvide. Ja. Altså der er mange mærker. Også den der skrå op for den hvide. Hold kæft, den er grim. Ja. Ja. Både begge to faktisk. Ja. Så menneskene er der så godt. Det er så godt, ja. Det eneste jeg ville bruge af det, det var backblinget. Og jeg gider ikke give 2.000 for backbling. Det har du aldrig gjort før. Nej, overhovedet ikke. Tys. Altså, hvem fanden har købt Love Ranger for at have skinnet, altså? Det er der ingen, der har. Nej. Jo, måske folk, der har lavet den der challenge, hvor de skulle stå i op på et... Ja, det er rigtigt. Ja, men udover det. Det er, altså, 90% det er folk, der vil have vinger. Ja. Jeg kom til at tænke på, at du kunne spille med Snorkops, jo. Det er faktisk rigtigt. Den er jo ikke dum. Det er jo at svømme. Ja, det var faktisk mit main skin, inden der kom så mange skins i spillet. Ja, præcis. Men jeg så det kun, fordi du var i shoppen lige nu. Åh! Det er ikke kørende. Ja, det er nemlig. Jeg havde altid Snorkops, og så havde den der grønne dino-taske. Og så havde jeg en eller anden pickaxe, jeg kan huske, hvilken en der var. Den var også tryhard på et tidspunkt. Snorkops? Ja, det er rigtigt. Dengang der var der ikke så mange. Dino-tasken. Var den det? Ja. Nå. Ikke så godt, hvad? Nå, Kønne, hvor skal vi hen? Wait, jeg kan se hele mappet. Ja, det tror jeg, der er en bug. Det kunne jeg også. I det allerførste game, jeg spillede, der kunne jeg se hele mappet. Og så kommer jeg ind bagefter. Der kalder jeg den lige, at vi skal til... Sorte Springs. Okay. Så må man godt tage til dig. Tak. Han skal ikke ramme mig om der. Han rammer mig en gang, det er nok. Der er 3 mænd i samme hus. Jeg har pickaxe dem alle sammen til 80 HP. Men jeg har ikke fået nogen af dem. Har du lidt dobbelt? Det er sådan noget. De er alle sammen low. Ja. Hello. Jeg har mange ting. Get it. Nice. Og jeg er her med min grønne pistol. Jeg headshotter ham der på top. God top. God over. Ham er low. Brandstyr. Go. Nede nok. Hvorfor? Det er en anden en. Okay. Og jeg lige skulle samle den. Nej. Den ligger stadig nok ham den anden. Jeg tager ham med.
Du. Altså lazy lag er simpelthen. Okay. Ja, oh shit. Ja, det er ikke meget lag over den. Jeg har ikke shotgunnet mig rigtig flot. Åh, oh, fuck, der er flere. Oh. Ah. Det. Ah. One pop. Han skal. Oh fuck. Nej. Jeg lyder så mærkeligt, den her AUG. Der er to mand, den ene ligger nok. We are getting in. De gemmer sig i busken. Oh nej, der er en over. What? Er det ham der? Okay, han død. Hvad er det? Hold da third party, ja. Ja. Jeg har knocket en. Skaldet, knocked. Men han kan da have været nok. Det er ham, der var nok før. Han er skaldet. Han er nice. Oh my god. Der er 200. Det er sin egen boks. Hvad fanden han gør? Ja, på mig nu, tror jeg. Han er bare low, ham her. Han er 1 HP. Det har jeg også. Han er knocked. Nice. I believe okay. I can fly. Ja. Han er lidt hvid. Det er der nok til at lære ordene, når du prøver med livet. Jeg kaster ham bare ud over. Jeg tror ikke han tog fall damage, det var lidt mærkeligt. Geet mate! Wiiii! Ui! Ui! Tal to mortal. Og så laver vi din snipe på vejen, ikke? Okay, jeg har ingen sniper. Fuck. Det er nu blevet testet. Vi humper lige vand. Der er folk, der bygger over bag os. Okay. Der er opstået billedet. Åh, oh, shit, der blev den bygget. Jeg er med 85 skader i en grøn RPG. Det var egentlig ikke meget. Men det giver nok også i mening. Åh, han er flæbt. Ja. Nice. Ej. Jeg fik sat en kone. Jeg ville have sat en stær, så han var blevet blokket med begge mine traps. Ah. So bad. Okay, han skalder mig. Ja, min 3x30 rammer med min shotgun. Han tager mig! Du skal edit den først, mate. Du kan ikke... Ja, du skal lige edit mig ud, og så kan du... Nej, okay. Lama! Lama! Jeg har råd. Nej tak. Hvad koster det fra et gråt til et grønt? 50 er værd, det er ikke... Ja, ej, det ikke. Det er sådan noget, de ender med at gøre gratis til den første, der kommer hen til dem igen, fordi der ikke er nogen, der bruger dem, ligesom en vending machine. Ja, de er... Er to mini-stier. Alt for mange mats, altså. Ja, det er ret mange. Der har været folk her. Der er en lama! Mere! Der er nogen lige øst for mig. Jeg har skadet ingenting af min shotgun. Enoft. Der skadede jeg noget med min shotgun. Oh my god, han blander det sådan. Han kommer ind mod dig. Ja. Ush. Han er død. Der er rent faktisk også en lama. Jeg troede du sagde... Hvad er det? Hvad kan du sige? Nej, jamen det var fordi der var sådan en stor rød lama og et skilt. Nå. Den hensyder bare til, at der er en lama i nærheden. Så skal man selv finde den. Hvad fanden siger du er? Ja. Med kode kønne? Ja, sådan Nufi. That's how it's supposed to be. Det er selvfølgelig heldigt. Og der er en her, what? Hey, what? What? Jeg var ned for at skære en key, så kommer der fandme en person med ned. Kønne, vi sluttede som nummer 49. Nummer 49, eller cirka der omkring. Nej, jeg kan ud i lobbyen. Ja, og fuck, oh fuck, det var ikke, oh, det var ikke det der. Jeg tænker, at han er som G, jeg havde ikke en pistol. Han er mega lort. Nice. Ja, hvis jeg lige kunne bygge den, bare en væg, det kunne være meget sjovt. Op, op. Han er nok den nederst. Men han er lige mig. Han er 1 HP. Han dør for hold damage. Ja. Nice. Skot. Ja, det kan du godt kalde det. Har du mange medkits? Kan man egentlig få bedre fiskestænger? Nej.
Men jeg tager lige en med, tror jeg. Var der skjold i den der? Jo. Oh. Så lader jeg være med at stå inde. Jeg var nede at fiske. Vent. Oi. Oh. Det er selvfølgelig heldigt, at man ikke lige må fiske i fred. Let's go nu, fi! Lige væk fra alle de næste der, tænker jeg, og så kaster vi lige dig der. Har de ikke set jer smuttet? Okay. Jo. Løb op, hej, de er ude i vandet. Jeg tror, den ene har set os nu. Ja, du kan heal her. Kan man sådan ligge ned? Nej, man skal kaste dig. Okay. Jeg skulle se bygget i hindsight. Der var nu lige bygget her. Jeg kan ikke finde ud af, hvornår man har noget. Ja. Okay, han var oppe simpelthen. Det vidste jeg jo også. Og får bare en APG i hovedet. Super. Og der er også en her. Okay, nok. Thank you. Skifter lige våben. Oh, måske. Der er ikke mat. Jeg kommer nu. Oh. Oh, fake kæmpede de mod hinanden? Jeg ved det ikke helt. Jeg skal over have dig. Du var næsten jack, man. Jop. Det er en nok. Han er der ikke meget skjort. Okay. Han laser 1 HP. Han er død. Ja, nice. Jeg havde blivet reload. Åh, du vil ikke sige det. Til når man ser sådan en masse loot her, så synes jeg også bare, det føles laggy. Jeg har faktisk ikke så stort i længe, synes jeg. Ja, der er et airdrop herovre, lad os gå over før. Super! Alrighty! Jeg kan godt lide, hvis man er i tvivl om, hvor airdroppet er, så er det lige en masse pil. Ja, ja. Det er dejligt, at når man smadrer piler nu, at det ikke begynder at... Dø. Ja. Ja, det var virkelig irriterende. Ja. Ej. Jeg tror i hvert fald, når det er medstrømmen, tror jeg i hvert fald, det er noget hurtigt. Også ved dem. Joj, de havde ikke meget liv. Third party! Fik du lige 3 kills der, eller 2? Nej, jeg fik 2. Okay. Rampen begge 52. Det er helt mærkeligt med det der trap slot, at der går... Wait a minute! Ah. En undervandskiste, Nufi! What? Der var lort i undervandskisten. Vent, kan man fiske i en swimming pool? Det er et godt spørgsmål. Lad nok lave den der lille hop der, så skal du... Er det rigtigt? Nope. Ja. Så nogle gange går det ret hurtigt. Det kan godt være, at det ikke virker i swimming poolen. Jo, jeg fik en small fry. Hvorfor fanden er der fisk i sådan en lille... Okay. Jeg vil gerne takke mine forældre, fordi at jeg var blandt de 25 tilbage i live. Jeg føler mig meget speciel. Det er meget speciel. Jamen, det er jeg faktisk. Om det er så positivt eller negativt, det er jo så... Hvordan man lige ser på det. Men måske skal man kun finde det der small fry. Hop. Bjergbestigning med båd! Drop it like it's hot, kønner. Det her, det er bjergbestigning. Ah. Jeg elsker, at vi ender i retail. Ja. Det er... Åh, shit, nu bliver det større. Nej. Okay, den har grænser. Okay. Åh, det har vi også. Det har vores liv også. Ja, lige af, tror jeg. Okay, der er over mig. Han er nok. Og der kan jeg ikke bygge. Super. Det er jeg ikke havde. Hvorfor skal det altid lagge sig, når man bygger det irriterende? Jeg er ikke med bagved. Der kommer nogen. Get down! Hvordan er der ikke damage der? Jeg ved ikke, der er nogen over os. Ja. Han kan gå og bruges til gårdhul. Ja. Har de fået den der væk? Nå. De vil meget gerne ned til os, tror jeg. Der er jo det ene. Lige hovedbåde med. Han er headshotet. Han er low. Han er død. Ah, jeg er død her. Han tvinder laser. Har du under mig? Nej, ham den anden. Oh. 23! Med en blå tag. Over to the Scuffed Island. Det ligner jo ikke rigtig fortfarts mere, det her.
Nej. Jeg elsker når du speeder op. Prøv at se, hvor lidt mærke til det hoved. Prøv at se de der statuer. Åh, oh, de er dumme. Ja, de sten eller træ? De ligner, yes. De ligner lidt træ. Ja. Ej, de ser så dumme ud. Ham med, han er creepy. Is that a creepy man? Oh, han er... han er en led type, det ved man nu også. Ja, det er han altså. Er han fail en? Oh, shit. Nej, så er det dig, der skød. Nej. Han har ramt 20 hvide. Han har ramt 35 hvide. Vi skal have med den her. Skal vi have med posen? Okay, jeg dør ikke for det kød. Okay. Sorry. Dang it. Okay, den er ikke så... Kan man tage ham med i båd? Vent, jeg kan tage... Ja. Kan du tage op i båden? Ja. Ej! Kidnapning! Det. Og der står seriøst i jeet. Når man skal kaste ham, så står der jeet. No! Jeg håber ikke, hans ven kommer til at savne ham. Jeet! Hvorfor lover han ikke ud af spillet? Ja, det forstår jeg heller ikke. Han er nysgerrig. Ej, hvis man er på kanten af mappen, så kan man bare give ham ud over. Ja, præcis. Kom ind der. Han tror på, at sin ven kommer og redder ham. Kan man holde ham i live? det går du, man kunne heal ham med det der band-aid-maskine der. Nej, det så jeg nogen, der prøvede det. Nå. Med for at være en kar. Nå, jeg har ikke en mail AR, det ligger. Fuck. Ja. Yeah. Prøv bare at kravle ind. Okay. Okay. De skaller. Au! Ja, lige her. Kom, det er en træ. Jeg er nødt til at give mig en træ. Eller drabet i mig en træ. Nice. Kevin! Han kan smadre Kevin. Ja, yeah, Kevin. Hvad giver Kevin? Han giver gummi. Han gav 30 metal. Ja, jeg har 3 styks. Du tager bare et skud, jeg skyder først, som du skud. Wow! Nope, jeg ramte ikke. Jeg skyder lige forbi hans hoved. Okay, 2 af dem er ramt. Okay, jeg er ramt. En crack. En nok. Ham der crack. Nice, og ham der. Han døde, tror jeg. Det er ikke godt, ikke han stadig nok. Kona er type, ja. Han har fået liv igen, ham her. Åh, fuck, tog ikke. Ja, skaldede den ene. Den ene B. Ja. Han kommer ind, ham der gør han ikke. Jo, han er kommet ind. Ja. Nice. Well. Du har mistet... Ah, du har ikke så meget liv, faktisk. No. Godt med Mads. Hvad er der? Eller hvad? Jo. Jeg ved ikke hvor. I er noget eller hvad? Bare du skal ind i zonen først og fremmest derfor. Ja. Der er I tilbage. Shooting star from Germany. Ej, det er jo helt i blumen. Åh, du havde også set det. RPG. Han er ikke en gamer, ham der. Han nej, men det er dem, jeg choker. Nej, det er genet håber om. Ja. Nice! Det er ikke dem, du choker, Nufi. Det er Nufi, der redder dagen. Man kan ikke eldans. Kan man ikke? Nej. What the heck? Den er simpelthen forbudt, når man har vundet. Jeg kan ikke emote, når man har vundet. Jo, det gjorde vi. Det har det gjort før. Nej, jeg ved ikke. Det er bare ældre, at sådan er forbudt. Den er for toxic. Den er nok okay, også for det bedste. Ja, det gør den. Nu er det en god sæson. Yes, nu har du fået en par bly. Ja. Med vand. Jeg hælder lige hurtigt noget solvand. Hvorfor den er med vand egentlig? Ja, men jeg ved ikke lige, hvad det er. Det er som om... Ja, jeg ved ikke.
Ja. Kenneth, du kommer til at hade mig for det her, men det var fordi vi vandt. Åh, herregud, hvor så du vandt, så skønt. Oh my god.